Hey, lækker skog, du har der, Fæsser. Ja? Er det der de nye basketsko, der er kommet i begrænset oplag? De kan da godt nok ikke have været særlig billige, hva? Basketball, dig og mig, en mod en. No! Vil du spille et slag basketball med søde lille mig? Nemlig, den der først får 21 vinder. Jamen, hold det helt op, Fæsser. Jeg ved slet ikke, hvordan man spiller basketball. Lad mig nu se en gang. Er det sådan her, man gør? Ja, det er vist ved at få styr på det. Hey, det er faktisk ret sjovt. Ups. Wow. Jamen, se nu der. Det var en trepoingsscoring. Ikke for noget, Fæsser, men bare mellem os to. Så vinder jeg! Og faktisk uden de store anstrengelser. Godt, lad mig nu se, Fæsser. Indtil videre har jeg scoret 5 point, og du har et stort rundt 0. Helt med den der. Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Hvorfor står du bare der, din klaphat? Skyd! Skyd nu! Skyd bolden, du er helt fri! Nå, så var der lige 3 lette point mere til mig, Fæsser. Han smager saltigt. Okay, kan du komme forbi mig? Hvad kan du? Kan du? Gist! Halløjsa, folkens. Det er en smuk dag her på basketballbanen, hvor Snor og Snup har lagt sig i spidsen. Men lad os nu se, om det ikke kan lykkes Dunk at udligne. Jeg må sige, at Dunk Ellington ser ud til at være i topform. Det ser ud som om, at Dunk viser sin fantastiske dribleteknik frem. Men hvad er nu det? Han vender om og løber i den anden retning. Nu stopper han, sætter sig og trækker sin bagdel hen over jorden, som en hund, der har fået orm. Nu dribler han bolden med sit hoved. Nu dribler han sit hoved med bolden. Nej, nu savler han ud over det hele. Jeg siger jer, folkens, han har ild i rumpetten. Der er virkelig ild i ham. Nu tager han sin pung frem og skyller alle sin penge ud i toilettet. Hele hans opsparing direkte ned i lokummet. Han trækker bukserne ned. Se ham lige en gang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hvor blev bolden af? Juhu! Dunk! Dunke skatter! 1 point til, og så er jeg vundet! Sådan spiller vi ikke her. Ja! Spændende kamp, ikke folkens? Dunk er færdig med at være sød nu! Ja! Er jeg ikke bare tavlig? Hurra for Snorsnup! Den lille vinderen Snorsnup! Den bedste basketballspiller i verden! God kamp, kanin! Ja, det handler jo ikke om størrelsen.